på det her skuespil, vi skal lave på Kornrød. Så nu skal vi ind og finde nogen, vi kan snakke med. Hej Line. Hej. Har du ikke lyst til at fortælle lidt til behind the scenes, hvad det er, du render og laver? Hvad spiller du i skuespillet? Jeg spiller antidanselærer, statist og hippie. Ja, spændende. Ja, vi kan lige bede. Nej, jeg vil ikke snakke. Jo. Jeg er faktisk travlt. Jeg er i gang med at lave noget. Hvad laver du? Hvad er din rolle her i skuespillet? Jeg står oppe på den der oppe på bordet og skal lyse en følelsesspot. Jeg skal lige spørge alle de personer, der er igennem hele skuespillet. Ja. Og det er det, jeg står og laver. Hele tiden. Hej drenge. Kan I ikke fortælle lidt om til behind the scenes, hvad der er, I skal lave her med skuespillet? Jeg har ikke lavet en skid. Nej. Ingenting simpelthen. Hvad vi skal lave til skuespillet? Ja. Hvad er det, I laver? Hvad er jeres rolle? Lys og lyd. Er I lys og lyd? Ja. Vi er i gang med at lave en dokumentarfilm. Ja. Ja. Så lige forløb. Kan du ikke fortælle lidt til behind the scenes, hvad det er, du laver til skuespillet? Vi laver, vi sørger for, at alle de får kostymer på og make-up, så når de skal på scenen. Ja. Og det var behind the scenes for Kornmods skuespil for i dag.